Hey guys, det der sker i dag, det er, at vi skal pranke Arjan, som er en af mine venner. Det er Nanne. Jeg er hans kæreste. Andreas, han skal sidde inde i Nannes stue, hvor Arjan kommer hjem og ser, at de to de så er sammen. Vi vil så se, hvordan han reagerer på det. Ja, så lad os se, hvordan han klarer det. Jeg er spændt på, om det går over mig, eller... Lad os se, om man får en tallerken eller en kop i hovedet, ikke? Er det rigtigt? Mhm. Ej. Hvad laver du her? Hvad laver du? Hvad fuck skal du der? Nej, hvad laver du hjemme allerede? Hvem er der? Hvem er du? Hvem er? Er du helt væk eller hvad? Er I helt væk? Hvor du slår af? Hvad fuck laver du? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad Jeg er jo fucking sjov med, at jeg kommer op og fucking træner, så sidder du med en dreng. Nej, det er ikke sådan, du tror, det er. Det er jo ikke... I er fucking helt færdige. Jeg sværger, du er færdig. Hvad fuck laver han her? Hvad laver han her? Nanne, hvad laver han her? Hvem er du? Jeg vidste ikke, hvem fuck du er. Hvad mener du, din kæreste? Hvad fuck laver du? Jeg vidste sgu ikke, Er du helt væk? Hvor skulle jeg vide det fra? Har du sagt noget til mig? Har I lavet noget? Nej, hvad er det? Hvad sidder I her og laver? Han kom bare over. Det var ikke... Og så lavede med bare trøje, eller hvad? Med bare trøje? Laver du fucking sjov med det? Ej, han skal Han er fucking færdig. Jeg slår mig. Han er færdig. Hvad jeg ikke vidste var, at Arjan her, han er faktisk med på den her prank. Så Andreas er faktisk dig, der bliver pranket, så lad os se, hvordan du klarer den. Bitch! Hvem er? Jeg fucking ligeglad. Jeg fucking ligeglad. Jeg fucking ligeglad med prank. Nej, jeg fucking ligeglad. Hvem er? Jeg ligeglad. Nej, det er nu prank. Jo, hvem er? Kig. Nej, jeg ligeglad. Hvem er? Hvem er? Jeg er så slem. Er du helt væk, eller hvad? Jeg er ligeglad. Hvem er? Jeg er selv. Kom ud. Jeg er selv. Jeg er selv. Hvem er? Er du helt væk, eller hvad? Jeg mener helt væk, eller hvad? Hvad fuck laver du? Hvad laver du? Det er bare for sjov. Jeg ligger med din ven, jeg siger. Jeg ligger med din ven. Jeg siger, det er ikke noget med dig at gøre. Det er ikke noget med dig at gøre. Bare glem det den. Nej, det er bare ham. Jeg siger bare glem det. Kom, rejs frem, kom. Jeg lader dig med tøjtæsker. Jeg er ligeglad, jeg dræber. Nej, jeg er ligeglad. Jeg siger, gå ind. Jeg er ikke godt. Jeg gjorde lige meget. Jeg er frem. Jeg siger bare glem det. Hey, slap nu af. Nej, det er ikke sammen med dig. Du har været motor. Bare gå den og sæt dig. Bare gå den og sæt dig. Ligesom det kamera. Der er nogle kamera. Kig her. Kom. Nej, jeg lover. Kig, jeg har ikke gjort noget. Det er prank, jeg lover. Nej, hvad for noget kamera ser her? Kig, jeg svær på mig faktisk. Kom. Nej, jeg lover. Kig, jeg har ikke gjort noget. Det er prank, jeg lover. Nej, jeg kender godt, jeg siger. Det er ikke noget dig, jeg siger. Det er ikke noget dig, jeg siger. Rejs op! Nej, kom, gå ud, kom ud. Nej, bare mig, jeg siger. Kom. Nej, kom. Skal jeg nok vise sig. Nej, kom. Slap nu af. Det var sjovt. Det var sjovt. Du sætter kameraet til det. Nej, det er lige meget. Der er ikke nogen joke. Kom, mig og Mori. Vi tager den. Jeg kan godt smide kniven, hvis det er. Det er lige meget. Jeg kan også godt smide kniven, hvis det er. Det er lige meget. Det er mig og ham. Det er bare mig og ham. Det er lige meget. Kom. Gå. Gå. Lad det kende, Anna. Jeg husker ikke sige det. Nej, helt ærligt. Det var bare for sjov. Nej, kom. Jeg er lige blevet kendt. Lad det kende. Kom, tag Nanne væk. Tag Nanne væk. Tag Nanne væk. Tag Nanne væk. Er du helt syg? Ved du, hvem jeg er? Tror du fucking, du kan snakke med min kæreste? Er du helt væk, eller hvad? Nej. Kom. Nej, så kom. Bare mig, nej, kom nu. Kom nu. Nej, det bliver lige meget. Hvad for noget? Er du lige syg? Hvad er det, du har fået mig med til, Jesper? Hvad er det, du har fået mig med til, Jesper? Slap nu af. Hvad for noget slapper af? Han skal ikke slappe af. Du skal nok sige noget. Det er lige meget. Det er bare mig og dig. Kom nu. Nej, det er bare mig og dig. Kom nu. Hvad skal vi tale om? Læg den ikke. Hvem synes dig, at det er en prank? Hvad? Hvem synes dig, at det er en prank? Det er fucking... Jeg skal det fucking du. Jeg vil have din fucking lyder. Jeg slår ikke. Var det godt lavet? Så Andreas faldt lidt til ro med det. Vi håber, I kunne lide videoen. Har du noget at sige, Andreas? Sygeste fuck. Subscribe til vores kanal. Linket, noget. Aaron Plant, mig, og så er der de to, der er famous. Og I får linket. Begge links. Subscribe, like, hvis du skal have flere videoer. Ja, kommenter, kom med noget respons, ikke? Eller så hvad I synes. Har du med at sige, har du nogle afsluttende sætninger? Egentlig ikke.